Inuusuttut juunip 21 28 tatungaanut Reykjavikkimi Islannimiittumi katerisimaarput. Nunatsinniit inuusuttut 63 peqataasut nunaavannerlarniit katilluit 1600 peqataapput. Sapaatip akunnaata ingerlanerani sammisassat takusassallu amerlaqaat. Ullup ingerlanerani arsaarneq nalunneq volleyballserneq islannilluunniit iluani takkornaariarneq ааллуннеқарсиннаасоқ уннуккут ассигингитсуник такутитассақартарлуниlu qitigiarfeqarpu. Hvor lang tid har det egentlig været under optræk at lave det her projekt? Forberedelserne begyndte i april 1998. Der blev jeg ansat, og så løber det af stablen i de her dage. Så det har vi arbejdet længe på. Hvem er det egentlig, som deltager til det her arrangement? Det er unge fra de nordiske lande, 14 til 25 år. En nordisk organisation, som hedder Nordisk Samorganisation for Ungdomsarbejde, som er et samarbejde mellem nordiske ungdomsorganisationer, står bag ved stævnet, og det er deltagere fra de organisationer, som er her i de her dage. Hvilke lande har I med? Vi har alle de nordiske lande med. Og plus vi har danskere fra Sydslesvig. Det danske mindretal i Sydslesvig er også med i NSU. Hvor mange er det egentlig, der deltager? Der deltager imellem 1600 og 1700 fra de øvrige nordiske lande. Qanormita aallartissimava. Siullerma ayusautiissap pilersausia kukulaarlua аллартинеқарсимамма тас сиуллерм саққумиунеқарникуалуарми пеқатарусут киккуллуун пеқатаасиннаас кисиасорлаа таан ааққиссуисарнан пингаартиттуаратсиу сорлаапа таан илаасортат сорлаа атаан каттуффи пеқатигиффииллу илаасортарисай тамат сапингисам таматигут тааккуасаллиут тассаллуит сулиниутин сиақуинартимассак ааққиппо иnuusuttuaq катиллу маани пеқатаагу 60 миссаанииллута та ислааними ааққиссуус наунаарутеқарна нааппарторлу иннуттаққортуссусеқ наатсерсуутиалу нунанавиннарлан такутиттиллуарнерпаат оқаатигаатигут пас оқулеқатиги Inuusortuaqqatamaangernissaakkiammita tapersimava. Qoinartumi сапаатаакуннааккимул тикиллу анигаасатигу аернартарсуутеқарсимаалуарпу наамматсинаалерлу кисақуинартumi ислааними наалаккерсуисуус таал нунатсинаалаккерсуус таписсутеқарнаатигут ман сулинниут нааммассисиннаасимаа скатиллу 150,000 крон тикиллу ислааними наалаккерсуисуи таписсимаппу таал синнеру торнуутуусик миссаан нунатсин наалаккерсуус таписсутигисимаваа массам сулинниут нааммассиниссаат аминиарлу
Taman Syllerød. Yes. Inuusuttut ataatimukaterisimaariartut ilaariartartu ilissallingaani. Sjornatu ilaasarnikui. Nummi naapisimaarma tassivaalfamsimi ilaagu. Nuannertorissu. Taamanikku ilaasu arla takoqqissimavi. Ilisarasaqa kalaallunaanningaannersut naapipakka ilisaraluun taalu amma savilimmiuningaanni ilisarsisorissuuppu savalimmiormi tassam naapikkatsing apersorpaatigun tassami qanu ingerlasimanersiumassakkum Tamaaninneri qanuigiviu. Nuannertorissu tassam inuusuttorpassi naapiorarlugi nuannaaqatingalungi tassam arlaan sammisaqartuannerluta Qanuusivisutisumi qitittarnikui. Aima 93 94 famma tamatuma missaani aallartippun massakkuusuliingerlappaa kalittoortartut Hvor har I været rundt omkring i verden? Ja, vi startede i Thailand, hvor det var, at vi havde en måneds træningslejr. Og derefter var vi på en 14-dages turné i landet. Og derefter rejste vi så til Japan. Og var der i en måneds tid, rejste rundt igennem hele landet. Og var så hjemme i Danmark, hvor efter vi så var hjemme og indvige noget, der hedder Valgkontorhus i Digiby. Noget nyt, der blev bygget derhjemme. Så tog vi turen til New Zealand i en 3 ugers tid. Bagefter en måned til Australien, Singapore bagefter, Vietnam, til Kina, og så hjemme en tur til stor stævne hjemme i Danmark, hvorefter så har været en Europa-turné, og så er vi her nu. Hvor lang tid har I egentlig dyrket gymnastik og idræt? Jeg har lavet gymnastik siden jeg var 3-4 år, og så har det faktisk været lige siden. Hvornår begyndte det sådan rigtig for alvor, at nu skulle jeg virkelig ud og se verden og køre? Er I kørt fuldtids, ikke? Jo, undervejs her har vi, men det ligger sådan, at der har været en udtalelse i maj måned for et år siden, ja. Hvor det var, at vi var til en udtalelse, der tog en weekend, hvor det var, at man kunne stille op til det. Har I været i Island før? Nej, det har jeg ikke. Nej, jeg har heller ikke. Jeg har hørt meget om landet, og jeg synes, det er meget spændende. Meget spændende. Hvad synes om arrangementet indtil nu? Jeg synes, det har været godt. Altså, det er godt at samle skandinaviske lande og også at mixe både gymnastik og kultur og forskellige udtryksformer. Jeg synes også, at man kan sige, at den stævneform her, den kender jeg, eller jeg tror ikke, vi kender ikke så meget til den. Det er meget op til dig selv. Du vælger at lave dit eget stævne, så fornemmer jeg det lidt. At du kan tage ud, og der er en masse tilbud, men du skal selv ud og hente dem. Og det synes jeg faktisk, det er meget godt. Har I lært mange nye mennesker at kende? Jeg synes, vi har... Altså alle de lande, vi har været der, har vi haft en vært, som tog os af sig. Og dem kan man altid kontakte igen. Lige meget, hvor man kommer hen, om det er Kina eller Vietnam. Ja. Så er der nogle mennesker, man kender. Så det kan man bruge. Du har så også været i Grønland. Ja. Skal du sige noget på grønlandsk? Ja. Jeg kan sige, jeg elsker dig. Må vi høre det? Og så var gitt. Okay. Hvornår var du i Grønland? Det var fra 84 til 88. Ja. Og hvorhenne? Jeg boede 2 år i Nuuk og 2 år i Jakobshavn med min familie. Er du så meget? Ja, det er faktisk noget, jeg synes, jeg har fået meget ud af senere hen. Fordi man er blevet havet lidt sådan, og har prøvet nogle ting, som alle mulige andre mennesker ikke har prøvet. Er der her
mens I har været på træning, er der nogen, som er kommet til skade på nogle måder? Det er klart, når det har rejst rundt på den måde her, og vi laver så meget gymnastik, som vi har gjort, så er det næsten uundgåeligt, der vil komme nogle skader ind imellem. Ja. Men vi har sådan set haft kun én sådan rigtig alvorlig, en, der har kommet til skade med hans knæ, hvor der han blev nødt til at afbryde rejsen og blive sendt hjem for at blive opereret på hjemme. Okay. Det er selvfølgelig noget, som faktisk noget af det værste, man kunne forestille sig, man kunne blive udsat for. Ja. Og det var ikke rart, heller ikke for os, og absolut heller ikke for ham. Amassaqaat ikkuussorpassuuput kaamat eqarsaarnera амерласоорпассуорн ассиингитсун пингуаатеқарлут нуаннерсупилуссууп тупиннақаат қитиккусуннақа. Iceland is a cold country, but the people is very warm-hearted. And it's maybe hard to get know the people, but I really like the Icelandic music. Yes. Umiginnaruja. Atuartitaasersimaa adassa. Nungutsingaallii oqaas islam. Ngitsuungiiqqarnat qalitsa. Oqaasi toqqana immaaqanmaarpuu. Siappaasinnalaartaqa. Ingam aklassimmat. Sorsunnersuam Danmark tigisaammat tuskiningaanni taava kontrakter sisimaqatigiissit allangortittissaasimaluarmik 1942 ta tigisaaner pistigalu takkuttoqarsimanginnam qallananunaaningaani taava takkuttoqangeriarnit 19 ukiimarlqaangiimata tas oqaannarsimap namminersulerpugut تستعمل إحنا من السلق قلنا نوميجني بيستيرو تعمل قلنا ننسياتي اللمسي قنت صب قلنا توينا أدوات ستاني كوب قلنا توينا وقد قصاصلت تمام أحمد كله قلنا نوميجني بس إمتى أوميجني كلوبا كسي
nuannaringila soorl oqaluttunillun tusaagaangam isikkuallangusi alinnalaarpaa naam toqqaqutigersuataarpaat innuusuttuaqqan sulisitaasaam feriarnermin nunelerиситаасарпу киси акиссарсиақарнаёрпут аатсаасут нилигаангам акиссарсиассартигисарпа таамам нусуттуаарпаруссу пилеқарраттор таама тоққалақ нунамин паассеққиссаарнер кусаналааққа таалкес кетерсититаасарнермеераанермин нингаан пингитсаалисам кетерсититаасар иллусиниитиссаминнут наамат тунгорниссааттунга иннерсмасунгоран таа иллусиниитиссақарниассамат калаллунан эққиннеқартууп уки 50 qaangippat иллуссаалеқисақарнавингиккалу Hvad har de så lavet her i den her uge? De har lavet lidt af forskellige. Da de kom, startede det med, at de fik en rundtur her i en dal, der ligger lidt herfra, hvor vi står nu, hvor de blev informeret om Islands vandressourcer, både vores kolde vand og vores varme vand. Og så har vi haft en idrætsdag nede i det, vi kalder familiehaven, som vi har haft sammen med Reykjaviks Idrætsforbund. I går var alle deltagerne på en heldagstur nede på Sydlandet, hvor de fik set Þingvellir, som er vores gamle altingssted, og Gullfoss, som er et meget stort vandfald, og Geyser, hvor vi har de varme springkilder. Makkuanaasu kalaallunatsineqqaanagaaq. Salfams tama soortissin tamakkingayaavullit naastamaan oqarluaneraanim tamormi imma naasinna tamalla orpin ikkussuiserneetorralaaq sornarsarsuakkin aterneqarsinnaalua. So have you also been planting a tree? Yeah, I planted one tree, and I think that it was very emotional. That was very emotional. In my country, we have believed that if you leave something in country where you have been, then you're gonna to come back again one day. And therefore, it was very emotional. So do you think you are going back to Iceland one day? Yes, I would like, and I hope that it will be. Tamaniinersi tamakkerluuqanuip. Kaatamaaniinerp tamakkivillu pikkinaqqaa. Nilikkiartarat ultamangaya silaan ullorm pingiseriartarpuu. Taam inuusuttorpakulu tamaan naapisimaaqikkatta. Taa qamungneriartertarpuu Broadway taamaanakkinunnagtaariarat isiginnaarialersu taqqamung inuusuttorpassuasi allamiarpas islannermi norski finlannermi svenski qalluna amerlasuukulu pikkinartukulu misigis so uerinaqqa maanak aallarusunnanngikkaluorporliin. So how do you like Iceland?
We can't complain about the weather. They say it's very unusual for this weather in Iceland right now, but I like it. It is fascinating. It's been a great week. Well organized. Partly. Don't laugh. Okay. It has been a really good week though, apart from the language thing. Yeah. So do you get confused in languages? No, we don't really understand Danish, the people from Sweden. Oh, but you're so close. Yeah, but the Danish people understand Swedish better than we do. Oh. And they refuse to talk and have the information in English. Danish is like Swedish but with a hot potato in your mouth. It's very hard to And since we're from the north, we're not close to Denmark. Okay. Hvordan er Island i forhold til Færøerne? Jeg synes, det er det samme, men større. Ja, større. Det er mere godt til. Du kan gå i byen, og der er masser af steder at shoppe. Ja, det er meget større her. Der er mange store huse her. Det er ikke så mange store huse hjemme. Der på Færøerne. Det synes jeg er den største forskel. Hvad egentlig synes om programmet indtil nu? Har det godt? Ja, det var helt fint. Ja, helt fint. Ja. Det var helt mange ting at lave, og det var meget spændende og sådan noget. Så ja, det var helt fint. Hvad synes I, der er godt ved, at man laver sådan nogle der fælles arrangementer? Det binder landene tættere sammen, tror jeg. Så man kan kommunikere. Nu er mange mennesker og lærer lidt, og så lærer vi lidt fra hinanden og sådan noget, og kultur. Ja, jeg synes det er helt fint. Nå. Gaali ullum suvugut. Ullum tistikikkat nuinra imaat nassasum Susu. Bo. Imaat misigivar. Vi foregår her med orienteringsløb med Kultur Ungdom selvfølgelig. Og nu har vi deltaget rundt om det hele. Det startede med at gå ud på robot herude på. Og så skal det lige højere op i skoven så kommer slutningen herned. Og så får den hold som vinder, det kommer til at få medaljer. Så vi er midt i en orienteringsløb lige nu. Unammiuarni nakkasortussaavat siullermik umiatsiaramik ikangaannit taava ipullutik kaajallariarlutik pikani pikungarluti arpapput nakkataatiullu tamaangartussaassаллутик ajugaasorlu toqqarneqarumaarluni unasapaatiakunna qano iluatissimanasoraaju исумаарлуиннарпа сулиниутаам аннерторуссуа уанаминерлана лилисаук торраллатаруссуу соорунами арлаатиуааққитассани упаруагассан пеқартуартарпу тамаккуаққиссуусинера ксиатаатсиму исигалу питсааруссуартоқаатигасиннера уна